It's, I need to play my best table tennis and without easy points, without easy mistake, and try to do the best. Hvor møder en så god spiller som Schlager, det er godt stillet til lidt problemer engang, men en net ud. Nej, det er klasse. Første sæt, bedste duel her. Oj. Oj. Ja, det er stærkt. Den svære bold, det er den, han sætter der. Det er rigtig godt lukket igen. Og så lige... Første sæt til den tidligere verdensmester. Der er også kommet igen af Rocco Tosic, men sættet bliver altså østrigsk. Ja. Han har jo selvfølgelig også rigtig meget træning i kroppen, så han behøver måske... det er nok lidt vigtigt, at han holder sig i gang fysisk og i form på den måde. Og du var inde på Mace lige før, det her med fysikken. Hvordan ser det ud i forhold til Ja, du må ikke skyde. Det var jo en ændring, der kom i servereglen for, ja, jeg ved ikke, nu var mange år siden. Ja, og den åbning, han får jo åbnet på serven, men den er simpelthen for dårlig. Godt spillet. Var langt bagud, men har nu igen op at have kontakt. Kommer. Og det er ligesom Schlager bliver, han prøver desperat at blive stående tæt inde ved bordet. Tosic. Oj. Gør han her. Nej, fantastisk. Fejl på den serv. Så hurtigt serv, men der er ufattelig meget skru i. Så man kan se, den stiger bare for ham der. Og så er der helt åbent. Høj. Det er stærkt. Nej. Det er stærkt. Han har faktisk fanget det inde på kroppen. Den sad lige, hvor den skulle, den der. Og så får han lige lagt låg. Det er så, tror jeg. Hvor han kæmper. Og
Og det her hul får han altså ikke fightet sig ud af, Roko Tosic. Flot indsats fra den debuterende kroat her i Roskilde for vist gode fighter. Tosic, what was the biggest difference between you and Werner Schlager today? Different was I cannot receive a service how I want, and he has a very good block, and if I play slowly I cannot win. I cannot take 1 point. I must play a lot of risk, and when I play like this and no easy mistake, then I play good. Especially in the first set, it seems like you made a lot of unforced errors. Why is that? Yes, first set I don't know why. Maybe because I'm a new one here, and I feel also a little bit pressure and many easy mistakes. And against Werner, if you play like this, you don't have chance. You're down 0-2 right now. Do you think you can win this match between you and Nieder Österreich? It will be very difficult, but I think we must try, and it will be very difficult, but chance it's always. Thank you.